Velkommen til video nummer 11 om organisk kemi på B-niveau. Den her video den handler om polymerer. Og der er mange ting at sige om polymerer, og det vi skal i den her video, det er blandt andet at snakke om monomerer og polymerer, polymerisationsreaktionen, hvordan polymerisationsreaktioner kan foregå på forskellige måder, se nogle eksempler på biologiske polymerer og på kunstige polymerer. Men det første først, hvad er en polymer? En polymer er sådan set bare et meget, meget stort molekyle, der på en eller anden måde består af nogle enheder, der gentager sig. Så det kunne være de her blå enheder, der gentager sig. Og hvis man skal lave en polymer, så skal man typisk gøre det ud fra et lille molekyle, der bliver gentaget, og det lille molekyle kalder man så for monomeren. Den, der er en af, og dem, der er mange af. Så når vi skal lave polymerer, så kan man typisk snakke om, at der findes homopolymerer, som altså er nogen, hvor der kun indgår én monomer, som den, der er eksempel på her. Og man kunne også godt have kopolymerer, hvor der var flere forskellige monomerer. Og kopolymererne kan man så opbygge på forskellige måder. Enten kan man gøre det sådan skiftende eller alternerende, som man også kalder det, hvor der ligesom er et mønster i, hvordan at de forskellige monomerer ligesom kommer efter hinanden. Men det kan også godt være, at de er tilfældige, så de sidder sådan hulter til bulter. Men stadigvæk sådan, så der ligesom er i det her tilfælde to separate små enheder, der ligesom skal opdeles. Et eksempel på en polymer kunne være PVC, polyvinylklorid, som det hedder. Og kigger man på det her udsnit, som det jo kun er af polymeren, så kan man se, at der er en lidt vigtig pointe i at skille imellem, hvad den mindste enhed, der ligesom er i polymeren er, og hvad som monomeren er. Man kan sige, at den mindste enhed, vi har, der gentager sig, det er ligesom den, der er blå ring om her, den kan man se, at den kommer her og her igen og igen. Så det er ligesom det mindste, der gentager sig. Men det betyder jo ikke, at monomeren er præcis det her stof. Det er et stof, der minder rigtig meget om det, nemlig det her over, kloretan, som hedder, også kaldes vinylklorid. Man kan se, at der er ligesom en forskel på de her to, og det er lidt vigtigt at holde sig for sådan hovedet, at monomeren og den gentagende enhed, eller mindste gentagende enhed, er ikke det samme. Det minder selvfølgelig meget om hinanden, men man kan, som udgangspunkt kan man ikke sådan vide at bare kigge på polymeren, hvad monomeren er, selvom det oftest kan man godt give et godt bud. Og når man skal navngive polymerer som her, der kan man se, hvis man har sådan en homopolymer, så gør man sådan set bare det, at man tager monomerens navn og sætter poly foran. Så her der var det vinylklorid, som var monomeren, og det betyder, at vores polymer hedder polyvinylklorid. Også selvom det jo sådan set er reageret og ikke længere, man kan sige, er vinylklorid eller kloretan, så beholder man altså den del af navnet, når man navngiver det. Selve reaktionen, der så sker, når man laver en polymer, kalder man en polymerisationsreaktion. Men det er ikke en reaktionstype, ligesom de andre, der er gennemgået i nogle af de andre videoer. For man kan sige, at polymerisation er sådan mere bare et sådan helhedsudtryk om, at vi skal lave noget, der er langt og gentagende. Så det betyder, at polymerisationer sagtens kan inddeles i underkategorier, alt efter hvorfor det er en reaktionstype, vi faktisk kigger på. Så man kan sige to meget normale, det er polyaddition og polykondensation. Så det er jo sådan set bare et spørgsmål om, laver man additionsreaktioner, man skal lave sin polymer, eller laver man kondensationsreaktioner. Der findes også nogle andre typer, men to af de store her. Så et eksempel på det, det kunne være den, vi lige har set på. Det er faktisk en polyaddition. Så der tager vi vores vinylklorid og smækker sammen til den polymer, vi så før. Men fordi det kan være meget omstændigt det her med at tegne sådan enheder af polymer, så gør man typisk det, at man bare tegner den mindste gentagende enhed, som vi så på før, og så indhegner man den i sådan en kantet parentes. Og så illustrerer man på den måde, at man ligesom mener, at jamen, den gentager sig, så hvor mange gange man nu har lyst til det. Og det kan godt være, at man egentlig skriver, man kan sige, det der antal som et n. Og så kan man selvfølgelig bruge en monomer for at lave det. Det kan godt være, at det tal er ukendt, men det kan også godt være, at det er et tal, man måske kender specifikt. Det er meget sjældent, men det kan godt være, at man måske kender sådan et rum, det kan være imellem. Det kan måske være, at det er 100-1000 sådan gentagende enheder. Så kan man skrive 100-1000 her og her. Så det var lidt om sådan reaktionerne, men når man kigger på, hvordan sådan nogle polymerisationsreaktioner foregår, så kan man opdele dem, man kan sige, også i mange underkategorier, men noget, der er spændende at kigge på, det er, at de enten kan reagere som det, man kalder en kædereaktion,
hvor man ligesom har, man kan sige, sådan en monomer, der på en eller anden måde bliver aktiveret, og så foregår reaktionen derfra, eller man kan have det, der hedder trinvis reaktion, hvor at, man kan sige, alle monomerne sådan set er klar til at lave reaktioner, og så sker det sådan lidt med hulter til bulter. Men det kan vi illustrere rigtig fint. Så hvis vi prøver at kigge på sådan en forsamling af monomerer, der er klar til at lave reaktion, så hvis vi skal have en kædereaktion, så skal vi som sagt have, at der ligesom er et molekyle, der bliver aktiveret på en eller anden måde, ustabiliseret, sådan så det er klar til at reagere. Og det her er sådan en lille gul ring her. Så lad os sige, at den er klar til at reagere, det er de andre ikke rigtigt. Den kan så gå ind og begynde at reagere med et molekyle, eller en anden monomer, og så kan man sige, så flytter den her ustabile enhed så ligesom til det næste. Så kan den gå videre til en ny, og en ny, og en ny. Så det vil sige, at næste skridt, der kan vi måske have lavet sådan en lille hale her, hvor at man kan sige, den reaktionsvillige del af vores polymer, den flytter ligesom hele tiden med, når vi laver en reaktion. Det kan vi fortsætte med, så bliver kæden længere og længere, så får vi lavet sådan en lang, fin polymer. Det kan også sagtens være, at der er sådan reaktionssider i begge ender af polymeren, men nu har vi bare illustreret det ved den ene ende, ikke? Så det vil være, hvad man kan sige, hvad en kædereaktion er. En trinvis reaktion er så det modsatte, eller det modsatte, men det er noget andet. Som sagt, så betyder det, at vi ligesom forestiller os nu, i stedet for, at der ligesom kun er en af vores monomer, der er sådan særlig reaktive, så er de alle sammen lige reaktive. Så det betyder, at de kan begynde at reagere med hinanden. Så i stedet for, at man får lavet sådan en lang hale, så begynder de ligesom bare at klumpe sig sammen og reagere med hinanden. Så nu har vi fået lavet, uanset der er sådan nogle, der har sat sig sammen, så sådan nogle, man kan sige, små polymerer kun er to monomer enheder, ikke? Det næste, der kan ske, det er så, at de kan begynde at, man kan sige, at det kan opstå nogle nye, så måske så de her to sat sig sammen og lavet den her. Der er måske nogen, der er blevet tre kæder lang i stedet for. Der er måske også nogen, der har sådan fundet sammen og lavet endnu længere kæder, sådan, så man har fået lavet sådan nogle blobs. Og når man får reaktionen til at foregå i langere tid, så skal de på en eller anden måde nok finde hinanden. Så man kan sige, at den største forskel, der er mellem eller den reaktion, man ligesom får ved at kigge på kæde- eller trinvis reaktion, det er, at man kan sige, at i kædereaktion, der får man meget hurtigt lavet nogle meget lange monomerer, eller meget lange polymerer, mens at i den trinvise reaktion, der får man også lavet nogle lange polymerer, men det går, det går trinvis for sig, så man starter ligesom med mange små, og så gror de sammen til noget større hen ad vejen. Det er også man kan sige, det er lidt for simpelt forklaret her med kædereaktionen, fordi det er jo meget sjældent, at det kun er et enkelt molekyl eller en enkelt monomer, der er reaktivt. Tit vil det også ligesom starte flere steder, men sådan konceptvis er det meget fint ligesom til at illustrere de her to forskelle, der kan være. Nå, så skal vi se nogle eksempler. Og vi starter med de biologiske polymerer. Så man kan sige, de biologiske, det er jo bare eller sådan en måde at kategorisere polymerer på, er ligesom at dele dem op i sige, der er nogle biologiske nogen, og så er der nogle kunstige nogen, som vi har fundet på at lave. Og de er vigtige begge steder, og de har masse awesome egenskaber lige meget, hvor man kigger på dem. Men en, vi kender, amylose, findes i stivelse, så i kartofler for eksempel, er sådan set bare en polymer af glukose. Og glukose ser sådan her ud, så man kan forestille sig, at hvis man skal lave en polymer af det, så skal man nok have lavet en reaktion, hvor man ligesom laver sådan en lille, man kan sige, æterbro. Så det er sådan set, man kan sige, en polykondensation, man laver. Man udskiller ligesom noget vand, laver en bro, og så kan man så gentage det, så ligesom så et udsnit af amylose kunne se sådan her ud. Proteiner er en anden type polymer. Det er sådan set bare, hvor man tager aminosyre og laver polymerer af dem. Så en aminosyre ser sådan her ud som udgangspunkt, og så er det her, er det ikke en, man kan sige, en hvilken som helst carbonkæde, men der er ligesom 20 forskellige, de kan være. Så det vil også sige, at man kan sige, at man snakker om proteiner som polymer, så kan man sige, at det er kopolymerer, hvor der findes 20 forskellige monomer, de ligesom kan lave sig. Når man laver dem, så kan man se, at det er lidt det samme koncept. Så skal man ligesom have lavet et amid, som man får her. Så der laver man også kondensationer. Så det er også polykondensationer som udgangspunkt, når man skal lave de her proteiner. Og så får man de her sidekæder, som er dem, der giver, man kan sige, proteinet sine egenskaber. DNA, en anden polymer, er nukleotider. Og nukleotider er sådan noget biologisk noget, og man kan sige, de består af tre ting. Fosfat ser sådan her ud. Deoxyribose ser sådan her ud af en sukker, eller en sukker uden oxygen på et af stederne. Og så er der nukleotidbaserne, som man jo kender bag de her bogstavsforkortelser, A, G, og C og T. Den ved vi, den parer man lidt senere, når man skal lave sit DNA. Men til en start, så skal vi lige have lavet nukleotidet, så det betyder, at vi skal ligesom bruge en af hver af de her tre. Så en nukleotid
kunne se sådan her ud, hvor vi har taget vores deoxyribose og vores fosfat og sat sammen, og så sidder der her en R-kæde, og R svarer sig til, at det skal være en af de her nukleotidbaser, der sidder der. Når man så skal lave sit DNA, så skal man bare sætte det sammen, bum, i sådan nogle fine kæder her, så har man ligesom en streng af DNA, og vi ved fra biologi, at DNA fungerer også først rigtig bedst, når der ligesom er en streng på den anden side. Og så er det jo her, at man skal have det her baseparringsprincip med A og T, og C og G, de kommer til at være over for hinanden. Ellers så lykkes det ikke. Så man kan sige, rent sådan kemisk, så er DNA sådan set bare en polymer af de her nukleotider, og dem findes der jo så fire forskellige versioner af, så fire forskellige monomerer at bygge ud fra. De kunstige polymerer er meget, meget udbredte også. De findes blandt andet i noget kunstig gummi, i epoxymaling, teflon, nylon og plastik. Og man kan sige, at plastik er jo den helt store på markedet her. Den er alle steder i vores hverdag. Et eksempel på en sådan polymerisering, man har for det, der hedder nylon 6, som også hedder polycaprolactam. Der har man ligesom det her caprolactam, som man får til, at man kan sige, først ligesom gå i stykker og blive ustabil, sådan så man får sådan to radikale dele, så klikker det op, og så kan det ligesom begynde at klikke sammen med sig selv. Og så får man sådan en polycaprolactam-kæde her, som er nylon. Og den sidste store, jeg vil vise, er plasttyperne. Man kan sige om dem, at dem kender man sådan så godt i forvejen, fordi at de her genbrugssymboler er jo nok nogen, man forhåbentlig har set før. Hvis ikke man har set dem, så kan man tage fat i sin vandflaske, og så nede i bunden af den, så vil der være et af de her mærker. Og mærkerne her refererer sådan set bare til, hvorfor en polymer, man har med at gøre. Så man kan sige, alle typer af plast, der ligesom laves, de skal som udgangspunkt have sådan en mærke her, sådan så at de i princippet kan sorteres i de forskellige her. Fordi så kan de jo, man kan sige, genbruges og smelte sammen, uden at man får blandinger af polymerer, som typisk ikke er særlig stabile eller godt. Og man kan sige, de har så et tal, som er sådan rimelig arbitrært, og så har de en forkortelse, som er lidt mindre arbitrær, for man kan se, den refererer sådan set til navnet på den polymer, man har med at gøre. Så man kan se eksempelvis PVC, var den vi så på før, polyvinylklorid, PVC, polypropylen, PP, polystyren, PS, og sådan kan man sige, at det ligesom hænger sammen. Og så kan man se, at der er sådan en lidt sjov ting her, der er nemlig, man kan sige, polyeten, hvor at, det ligesom er eten, der er monomeren til at lave det, findes ligesom i to forskellige udgaver, en high density og en low density. Og forskellen der er sådan set bare, at begge de her typer af polyeten har ligesom den egenskab, at de kan sprede sig ikke kun i sådan nogle lange lige baner, men de kan også lave sådan nogle sådan, man kan sige, crosslinks mellem de her lange lige baner, så det bliver sådan lidt mere spindelvævsagtigt. Og der er en lidt større forskel på, at man kan sige, low density, den laver lidt flere af dem, så derfor får den lidt lavere densitet. Så man kan sige, bare fordi at man har en bestemt polymer, eller en bestemt monomer, så er det ikke sikkert, at man får den samme polymer, så der kan man sådan ligesom få forskellige egenskaber i polymeren. Og det er noget af det, som er så vanvittigt spændende ved alle de her polymerer, det er sådan set, at når man begynder at sådan sætte dem sammen og kigge på at blande dem med hinanden, eller at putte nogle blødgører i, eller sådan noget, så ændrer man, eller kan man i hvert fald ændre utrolig mange af de sådan makroskopiske fysiske egenskaber. Så at gå sådan i dybden med de fysiske egenskaber, som polymer har, det er ikke noget at gøre, fordi det er, man kan sige, det er så afhængig af lige præcis, hvilken polymer man arbejder med. Men det er noget, der er vanvittigt spændende, fordi man har så store molekyler, så betyder det også noget, hvordan de ligesom kan binde sig sammen. Ikke bare sådan intermolekylært, men egentlig også sådan intramolekylært til sig selv. Så det var det, jeg havde at sige om polymer, en lidt længere video. Man kan se videre i serien her, og så kan man også gå ind på hjemmesiden og finde opgaver og quizzer.